Hej og velkommen til din hormon kundalini yoga klasse. Lad os starte med at tune ind med mantraet Om Namo Gurudev Namo. Først gnider du håndfladerne mod hinanden foran dit hjertecenter og placerer dem, så tommelfingeren rører brystbenet her. Luk øjnene, fokuser i punktet mellem øjenbrynene, det tredje øje. Ret ryggen og lad skuldrene slappe helt af. Først tager du et fuldt åndedræt her, trækker vejret ind gennem næsen og ud igennem næsen. Vi chanter mantraet 3 gange inden for at begynde. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Guru. Tag en dyb indånding. Hold vejret inde. Og pust ud. Lad hænderne hvile på knæene. Og nu begynder du på opvarmningen, som er specifikt designet til at øge cirkulationen af rygsøjlevæsken og frigive toksiner. Stillingerne stimulerer de 26 rygsøjlehvirvler, som er direkte ansvarlige for at holde dig ung og smuk. Alder måles via, hvor fleksibel du er i rygsøjlen. I kundalini yoga holder vi øjnene lukket det meste af tiden. Her fokuserer du på det tredje øje for at stimulere det neutrale og det meditative sind. Du trækker vejret ind og ud gennem næsen. Jeg vil også bede dig imellem alle øvelserne at aktivere rodlås, og det vil sige, at du spænder omkring endetarm, kønsorganer og suger navlen ind og op. Det er en lås, som hjælper dig med at fordele energien i hele kroppen. Og lad os så begynde. Vi starter med spinal flex, som stimulerer nederdel af rygsøjlen. Tag fat omkring anklerne med begge hænder og flex din rygsøjle frem på en indånding og tilbage på en udånding. Åbn op i brystet på indåndingen og udånd tilbage. Lad hovedet være parallelt med gulvet og fortsæt med en indånding frem, udånding tilbage. Synkronisér dit åndedræt med bevægelsen her, og lad dig guide dig selv gennem åndedrættet. Jo mere du trækker vejret, jo dybere du trækker vejret, jo mere afgifter du.
बेच करता पुरख खलो Lad os skrue tempoet op. Bevægelsen bliver hurtigere, åndedrættet kortere. Tag en dyb indånding og kom ind i midten, ret ryggen op, hold vejret og aktiver rodelåsen. Klem omkring kønsorganer, endetarm og sug navlen ind og op. Hold, hold, hold det her. Slap af i skuldrene, slap af i ansigtet, smil og bliv ved de sidste par sekunder. Placer hænderne på knæene i Gyan Mudra, tommelfinger rører pegefingeren, og tag et øjeblik her. Lad kroppen og sindet blive stille. Fokuser energien, og fortsæt med at trække vejret. Og nu begynder vi næste øvelse, som er Sufi Grind. Tag fat omkring knæene med hænderne og begynd at cirkulere overkroppen rundt i cirkler. Indånd frem, udånd tilbage. Du stimulerer hofterne, din fordøjelse og masserer de indre organer her. Vend dit fokus indad. Og forestil dig, at du laver cirklerne fra navlen af. Find din indre guru. Og begynd at lave bevægelsen i et hurtigere tempo. Og kom ind i midten her. Begynd at lave cirklerne til modsatte side. Indånd frem, udånding tilbage. Aktiver navlen, lav bevægelsen fra navlen. Øg tempoet.
Tag en dyb indånding og kom ind i midten her. Aktiver rudelås. Klem omkring kønsorganer, endetarm, sonavlen ind og op. Og hold vejret her. Hold rudelåsen. Mærk energien op igennem rygsøjlen. Slap af. Placer dine hænder på knæene i Gyan Mudra. Pegefingeren repræsenterer planeten Jupiter, som står for visdom. Og tommelfingeren repræsenterer planeten Jorden. Når du aktivt møder hinanden, modtager du visdommen, den der indre visdom. Stræk dine ben ud foran dig. Og måske har du brug for lige at slå lidt eller ryste lidt på benene. Og kom så ind og sidde i skrædderstilling igen. Easy pose. Placer dine hænder på skuldrene med tommelfingeren bagover og de andre fingre foran. Lad albuerne pege lige ud til siderne. Indånd til venstre, udånd til højre. Twist i rygsøjlen. Indånd, udånd, indånd, udånd. Fortsæt vejrtrækningen. Som du bringer mere ilt ind i kroppen, vil du måske kunne føle dig en smule svimmel, men det er kun et tegn på, at du får iltet kroppen så meget, som den har behov for. Det frigør toksiner, og det stimulerer din indre lykkehormon, endorfinerne bliver forløst her, så du får en fantastisk følelse af yogaen. Lav Gyan Mudra med hænderne, tommelfinger, rør, pegefinger. Twist stadigvæk fra side til side her. Og som du twister her, tager du armene længere og længere op for hver twist. Mærk løftet og strækket i armhulerne. Her stimulerer du dit hormonsystem ved at stimulere dit lymfatiske system. Indånd og stræk armene i prayers pose oppe over hovedet. Such
og slap af. Hænderne i gyan mudra og tillad kroppen at tage imod. Du fortsætter med nakkerulninger. Tag højre øre mod højre skulder. På en indånding drejer du hovedet bagover. På en udånding frem. Denne øvelse stimulerer din skjoldbruskkirtel, pinealkirtel og hypofysen, og det bringer balance i hele dit hormonsystem, i hele kroppen. Hvis du sidder mange timer foran computeren, så husk dig selv på at lave denne her øvelse for at øge blodcirkulationen til hovedet. Du undgår hovedpine. Og nu bringer du hovedet ind i en neutral position og lav den modsatte retning her med hoved og nakke. Smelt spændinger i nakke og skulder. Tag en indånding og bring hovedet tilbage i neutral position. Og slap af. Bring hænderne sammen i lotus pose, lotus mudra. Og på en indånding strækker du armene ud. På en udånding lader du hænderne komme tilbage igen foran hjertecentret, hvor du rammer tommelfinger mod tommelfinger, lillefinger mod lillefinger. Kom ind i rytmen her og fortsæt. Lyt til musikken. Det her er mulmantraet. Slap af i skuldrene og fokuser på det tredje øje. Smil. Omkring 2,5 minut inde i øvelsen vil du bryde igennem smertetærsken, smertegrænsen, og så vil du forløse en enorm mængde endorfiner. Stol på processen her. Vores krop, den har alt det medicin inde i sig selv, som den har behov for. Det eneste, du skal, er at lære, hvordan du forløser og aktiverer det, du har brug for. Det er nu, du kan beslutte dig for at nyde øvelsen her, og sæt et smil på læben, få det bedste ud af det, eller du kan lade dig begrænse af spændinger. Det er en kraftfuld øvelse af sindet. Vi bryder igennem gamle overbevisninger, forløser os fra din fortid og tager ind nye
rene intentioner, kraft, styrke, mod. Du er der næsten. Tag styring over sindet. Vis, at det er dig, der bestemmer. Det her ren alkemi for krop og sind. Sidste få sekunder af øvelsen, det her er det vigtigste sted. Det her, du virkelig får integreret, brudt igennem blokeringerne og får i hele effekten af denne her øvelse. Så er det op med armene, rust, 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 og slap af. Placer hænderne i Gyan Mudra, slap af, mediter og lad kroppen justere sig selv. Fortsætter du næste øvelse, som er body drops. Knyt hænderne og placer dem i måtten, og så løfter du kroppen op, imens du sidder her i enten easy pose, grædestilling eller lotus pose. Indånd op, udånd ned. Løft kroppen. Du stimulerer hypotalamus, og som har denne her effekt af at forløse stress, ligesom når du hopper på en trampolin. Sidste sekunder. Og slap af. Ligesom vi starter klassen med et mantra, vil vi nu slutte klassen af med et mantra. Dette mantra hedder Sat Nam, som betyder min sande identitet. Du fylder kroppen op med din vibration af sandhed. Placer hænderne foran hjertet med håndfladerne mod hinanden og gør klar til at tune ind. Tag en dyb indånding og en fuldstændig udånding. Og tag en indånding for at begynde. Sat Nam.
Sat Nam. Sat Nam. Stræk armene op, helt op over hovedet. Inviter lyset ind. Træk hænderne ned til panden, det tredje øje, fred og hjertet, kærlighed. Sat Nam.